Hej Saratoga. Jeg vil gerne fortælle om potentiel energi, som også kaldes beliggenhedsenergi. Med det vil jeg gerne fortælle om den her figur hernede ved musen. Jeg vil gerne fortælle, hvordan en genstand påvirkes i tyngdefelten med kraften F. Lad os nu sige, at genstanden hæves lodret til højden. Vi forestiller os, at genstanden er hævet med en konstant fart fra nulpunktet til den bestemte højde. Og der følger vi automatisk med Newtons anden lov, at F har den samme størrelse som tyngdekraften på genstanden, og at genstanden det er den blå firkant. Hvis genstandens masse betegnes med M, og derfor får vi en formel, der er F er lige med M gange G, som er heroppe, som jeg lige markerer lige nu. Hvor G er tyngdersrelationen. Og så følger vi selvfølgelig med, da F er ensrettet med bevægelsen, så er kraftens arbejde givet udtryk for den her formel her, som jeg markerer lige nu. Det var det, jeg har forstået af det hele. Så det var tak for opgaven. Ha' en god dag.